For filen kunne de unge da snart fisse ind og tænde for fjernsyn, så jeg ikke kan komme til at se noget Champions League. Jeg har nu mere lyst til at se en film, eller noget om tyk mennesker, der skal tage sig. Men du ved jo, de er tosset med bold i den her familie. Det er jo ligesom derfor, de har viersat. Eller noget om fattige mennesker, som får bygget en hel palads helt gratis. Så! Eller... Nu tror jeg fandme, de går ind. Så kommer der bold. Nej. Åh, jeg hader børn. Kan du heller ikke se viersat? Så ring nu og få Superligaen og Champions League serveret i digital kvalitet for 99 kr. Om måneden.